Hej sammen, i dag har jeg endnu en ny video for jer. Og det er level 4. Så ja, level 4. Så det her, den hedder Tryout. Så der kommer også en practice mode series senere, og den her fik vi fra Steam. Den her tror jeg bliver ret lang, men jeg håber stadigvæk er I lige tilfredse. Jeg har forsøgt at uploade ret mange videoer, så jeg ved ikke. Det kommer nok ikke. Jeg ved ikke, om det vil gå godt senere, når vi kommer til det svære. Og Clubstep, den tror jeg aldrig rigtig klar, men så må vi også. Okay, nej! Hulanders, det var ellers et godt forsøg. Eller hvad synes I? Tryout har altid været rigtig svært for mig, før jeg klarede den. Jeg havde hele tiden problemer med den. Altså, jeg har klaret base og spillet base før den her på telefonen. Hvilket jeg synes er lidt latterligt. Sådan er det bare. Okay, op med. Jeg siger bare, at det er ret svært på computeren. For helvede. Come on, klarer vi der. Søg 5. Der er kulden her. Der er en hjerte i midten. Okay, blå del. Op og ned, let's go! Come on. Nu teaser vi ikke. Okay. Hvorfor fælder jeg hele tiden på den? Det er helt latterligt. Come on. Det er første videoen, der kommer til at tage lidt tid. Det siger jeg bare. Og jeg kommer få lidt rage. Okay, jeg er lidt fokuseret. Så hvis jeg har en god dag, så må man gerne kommentere. Oh my god, det var tæt på. Der, op og ned, let's go. Det er nok fordi, jeg skal holde inden der. Ja, det var det. Oh my god, vi er forbi. Vi er her. Oh my god, om jeg klarer den her. Om jeg klarer den. Shit, hvis jeg klarer den. Come on. Nej! Nej, det var ikke engang meget. Hulanders. Så. Nu kører vi. Det er nok den længste video, vi har indtil videre. Vi har lille del. Blå kom snart, tror jeg. Jeg ved ikke, vi ser. Ja, nu blev det blå. Okay. Op. Sådan der. Nu har vi det. Op og ned. Let's go. Det er den første op og ned. Så jeg fatter ikke, hvad de gør. Op og ned er så svært. Det er så overraskende svært for at være den første op og ned. Hvis I tænker på det. Okay, jeg ved ikke. Jeg tror, vi døde. Her. Ja, vi er forbi portalen. Så mit tips er bare at sidde hernede, hoppe op. Så vi... Nu bliver det lidt sværere, men... Wow, det er svært på den her. Shit. Oh my god.
Oh my god, jeg klarede triple. Vi klarede den! Sådan der! Tryout der alle sammen. Jeg håber, I er tilfreds med den her video. Og vi ses næste gang. Amare!